Jeg ville ikke komme til træning, hvis der ikke var nogen, jeg kendte herude, og synes nu føler jeg mig tryg. Jeg låser mig hjemme hos mig selv, og vi bor på en gård, der er ikke mennesker. Så synes jeg, det er meget rart, at jeg kan komme sammen med andre. Kontakt med flere. Ellers vil jeg jo ikke komme nogen steder. Jeg er normalt meget sådan, at jeg ligesom passer mig selv. Det her giver mig nogle mennesker at være sammen med, som er søde og rare. De ved, hvad det er, man snakker om med sin sygdom. Der er ikke nogen, der pakker noget ind eller noget som helst. Her der snakker vi frit for leveren, og det er sgu dejligt, at man kan snakke med nogle mennesker om det. Det kan man ikke i andre sammenhænge, jeg er i. Vi har ikke haft kaffeordning nogen andre steder. Når vi var nogle steder, der blev enige om, at vi kunne egentlig være dejligt. Og så var der nogle vældig rare, søde personale, der deres lavsider går ud og have vores kaffe og lave vand, og de har krus her og stå. Jeg drikker kaffe for hyggen og samvær. Den gør alt. Vi kommer ligesom mere hinanden med på den måde, at vi får en sludder. Det sociale, det går næsten mere ind for, end at og skal dyrke motionen. Fællesskabet er utrolig godt her. Nogle er her nogle gange kun for at snakke. De spørger faktisk, hvis folk ikke er der, mig, om de har meldt afbud, eller om de fejler noget, eller om hvad der er sket siden det er lang tid siden, man har set vedkommende. Så nu har vi fået lavet en telefonliste, så vi kan blive enige om, at nu skulle vi til at holde lidt styr på hinanden, og ikke de var kommet et par gange, så var vi nødt til at ringe til dem for at høre, hvor de blev henne. Og lige sådan, hvis der kommer nogle nye, så kan man også se, at de føler sig også velkommen. Og vi higer for at komme herud mandag og onsdag. Vi tør ikke lade være. Jeg er blevet mere åben. Når man kommer i sådan en ny livssituation, så kan det også være svært at bevæge sig uden for sin dør. Man føler sig meget usikker. Pludselig er tingene ikke, som de plejer at være. Og så kan man være tilbøjelig til at blive hjemme i sin egen stue. Man bliver til noget sammen med andre mennesker. Når man bliver bekræftet, så får man en identitet. Det gør man ikke, hvis man bare er alene. Så man forsvinder. Man forsvinder ganske simpelt som menneske. Når nu man har mistet, så er det jo rigtig vigtigt, at man finder ud af, at livet har mere at byde på. At man ikke begraver sig i sin sorg, men at man kommer videre og opdager, at livet har også positive ting at byde på. Og det sker jo oftest i sammenhæng med andre mennesker. I netværksgruppen for efterladte er jeg kommet i cirka et halvt års tid efterhånden. Det har hjulpet mig enormt meget. Jeg følte kæmpe savn, da jeg havde mistet min mand og prøvede for første gang i mit liv at føle mig ensom. Selvom jeg har familie og venner i massevis, men pludselig sker der et eller andet med en. Man skal på en eller anden måde redefinere sig selv, når man står alene. Og så var det meget vigtigt for mig at møde nogle mennesker, der havde gennemgået også en sorg, som vidste noget om, hvad det var, jeg også havde været igennem. Det synes jeg giver en tryghed, og det giver også en lyst til livet, at man ser andre klare det, så klarer jeg det nok også. Ensomheden er ikke så slem, når man er sammen med andre, som er i samme situation. Man er meget, meget tryg, når man er i den gruppe her, og indimellem bliver folk meget kede af det, og det er accepteret, folk pludselig bliver mindet om det og græder, og så er vi en hel masse, der kan trøste, og så kommer man videre på den måde.
Gruppen er sådan bygget op, så cirka en gang om måneden har vi et arrangement, og det kan være alt muligt forskelligt. Nu i dag skal vi have noget folkedans, for der kommer to musikere og en danseinstruktør, og det plejer at være rigtig sjovt. Vi har gjort det en gang før, og noget af det vigtigste, det er jo, at man kommer til at grine og have det rigtig sjovt. Det er meget, meget svært at være sur, når man danser, så det er med til, at man har det rigtig godt. De mennesker, jeg har mødt, har været meget åbne og meget forstående, og det er utrolig rart, fordi man har oplevet noget, som er svært at forklare. Udeforstående. Folk føler sig meget, meget velkommen, når de kommer i denne her sammenhæng. Der bliver taget hånd om folk lige med det samme, og det bliver ført ind i sammenholdet. Og folk kommer igen og igen og er rigtig glade for det. Det er meget, meget vigtigt at komme ud og få snakket om tingene, og selv sådan noget, som kan være så personligt som en sorg, kan man altså også dele med andre og få noget rigtig godt ud af. Jeg mistede min mand. Jeg boede ude i Lejre Kommune i en lille by, der hedder Lønby. Jeg måtte ligesom kaste håndklædet i ringen i februar 2013 og sige, at jeg må sælge huset. Da jeg kom herop, så sad jeg alene. Jeg kendte ikke et øje, og man skal passe på, at man ikke får sorte tanker. De kunne godt sådan snige sig ind. Der er ingen, der har brug for dig mere. Og jeg må indrømme, at i starten har man selvfølgelig meget at lave, og man kører meget ud til sit netværk. Pludselig så kom ensomhedens ligne. Der står nogle navne nede på skiltene på postkasserne, men jeg kan da ikke sætte ansigter på. Så jeg fandt, altså min lejlighed blev ligesom sådan lidt lille. Positivt sagt til fængsel, fordi jeg kunne ikke rigtig komme ud. Jeg havde ikke noget netværk, jeg kendte ikke en eneste. Så den ensomhed, den måtte jeg til sidst komme ud af. Vi var til vores første generalforsamling herude, hvor alle folk snakkede pænt sammen, og så tænkte jeg, kan jeg vide, om de gør det gennem hele sådan året, eller det kun er én gang om året, de gør det. Og det var jo så kun én gang om året. Så har jeg også altid synes det med at spise sammen var en rigtig god ting at gøre. Det giver egentlig noget livskvalitet, synes jeg. Og den livskvalitet, synes jeg, man skal have hele livet. Også selvom man bliver alene. Det var egentlig sådan lidt startskuddet til, jamen, kunne vi finde ud af noget her? De havde prøvet det før, og det var skåret lidt på, jamen, hvem skulle lave maden. Men ret hurtigt fandt ud af, at vi var tre, der gerne ville lave maden. Og vi var ret enige om, at vi skulle i hvert fald have fat på de her enlige ældre. Så vi blev enige om, at det skulle være til en pris, der var overkommelig for dem. Så vi startede ud med 30 kroner, og så blev konceptet at dem, der melder sig til, de kommer selv med deres drikkevarer. På vores opslagstavle, der var nogle initiativrige damer her i ejendommen, der indkaldte til fællesspisning. Og det var der noget, jeg tog imod med kyshånd. For det første, så synes jeg, det er dødssygt at lave mad til en. Og det er dødssygt at sidde og spise alene. Jeg skal jo også tage ansvar for dem, der sidder herude og ikke kommer ned og opsøge dem. Hvis man er ensom, kan man sikkert hurtigt overbevise sig selv om, at det er bedst at blive oppe i lejligheden. Man skal selv komme ud af busken. Jeg kunne have sagt nej. Det er man lige tilbøjelig til i start for, at du kender ikke nogen. Og der var rigtig god opbakning til det, og folk var rigtig glade for det. Og snakken gik hernede, som jeg jo havde håbet på. Og det havde jo den fantastiske fordel. Jeg pludselig lærte andre at kende her i opgangen. Jeg fik sat navn på de hoveder, jeg så, der gik ud på gaden. Hvem der kørte. Men man går ikke ind til hinanden og lige snakker, kan jeg jo forstå nu. Så i virkeligheden, det her med lige pludselig at sidde her, og det er legalt at snakke sammen, det var rigtig godt at opleve. Der begyndte at hilse på en helt anden måde. Jeg tror, vi er fra 50 og helt op til 90 år. Jamen, de hopper og springer bare, de ser min bil, så hjælper de mig ind med ting. Og det betyder så fantastisk meget. Og det, jeg føler, det hele er startet med de fælles visninger. Altså, det er jo så lækkert eller rart for mig at opleve, at de kommer her og snakker sammen. Vi har jo Margrethegården herovre, som har noget, sådan, også en lille restaurant nede, de er kommet. Og det har jeg jo spurgt dem om, jamen, hvorfor går I ikke derover? Men bare de
hvad fanden er der, det er over 200 meter eller sådan noget. Ej, det er altså bedre, når det er her. Det her med den fællesspisning, det er en unik ting. Det er jo store ord at sige, om det kan være med til virkelig at fjerne ensomheden. Men jeg tror helt klart, det kan være med til at forebygge det her. Man føler sig pludselig hjemme. Jeg synes, det er meget værd.